så blev det tid til en bootyblaster igen. Langt om længe. Jeg ved godt, jeg har været lidt længe undervejs, men den kommer nu. I skal bruge jeres bootybell. Og så gerne en kettlebell. Og det kan være en kettlebell, så jeg peger ud, man kan se den. En kettlebell. og det kan være en kettlebell på 8 kilo. Det kan være helt op til 32, hvis det er det, man har lyst til. Men i hvert fald, på med dit bootyband, og jo længere ned den sidder, jo mere modstand er der i den. Vi skal sørge for at holde kontakt til ballen hele vejen igennem alle øvelserne. Jeg har 4 øvelser klar til jer. Dem kører vi i 3 omgang. Og det er en lidt kortere bootyblaster, den her, men den er effektiv, tro mig. På med jeres bootyband. Selvfølgelig bootyband for Nothing Unique. Jeg har Katrine med her i dag, så har jeg nemlig også mulighed for at instruere jer lidt undervejs. Så bootybanden midt på lommet. Og så starter vi med at lægge os. Okay, så er vi klar. Vi starter med at køre højre ben direkte op i luften, så bøjer vi det, og så skubber vi til taget med foden på den her måde. Det gør vi i 30 sekunder. Så bytter vi over til venstre ben, skubber til taget igen i 30 sekunder. Så tager vi fat i vores kæmpe, kører bootybandet en lille smule, tager fat i kæmpe, kører den på brystet. Her er det vigtigt, at vi smider numsen af uden at tabe ryggen. Så kører vi den herfra og op. Squeezer på toppen. Det gør vi så i 30 sekunder. Efter de 30 kommer vi op og stå igen. Sørg for at køre knæene ud af. Og så kører vi langsomt ned. 1, 2, 3. Hold den i bunden. 1, 2, 3. Op. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay? Er vi klar? Så kører vi. Starter med højre ben. Højre ben op i luften. Så kører vi. 1, 2, 3. Vi kører. Bang. Yes. Det der er vigtigt her, det er så for lige at spænde op i korven. Sådan så at man ikke twister, når det er, man skal have benet bagud. Så presser vi op, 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 op. Bliv ved. Pres igen. Pres, pres, pres. Sidste 8. Pres. Spænd i maven samtidig. 5, 4, 3, 2. Vi skifter ben til venstre. Kom. Venstre ben. Chip, chip, chip. Pres, pres, pres. Bare bliv ved. Så godt, Katrine. Pres igen. Pres, pres, pres. Yes. Sidste 10 sekunder. Kom nu. Skub til taget. Op med. 5, 4, 3, 2, 1. Yes. Fald i jeres kettlebell. Du vil være lidt ned. Sørg for sådan at overkomme fremad, men hold spændingen mellem skulder og bål. Kør vi op. Op. Præcis. Sørg for også at køre knæene en lille smule ud af, sådan så der er kontakt til ballen hele vejen igennem. Squeezer på toppen, sådan så vi får det meste ud af ballemuskulaturen. Yes. Optimal hinge effekt her i hoften, så vi folder den nærmest helt flad for at også være blød igen. Godt, op og stå. Kører vi en squat langsomt. 1, 2, 3. Holder vi munden. 3. Det her tempo-leg kan være yderst effektivt. Især når man har fat i nogle af de rigtig tunge kettlebells. Det her er en relativt nem øvelse, når det kommer til teknik. Sørg for stadigvæk at klemme jeres knæ. Bælte, kettlebell. Højre ben op. Og vi kører her. Så kører. Igen. Spænd jeres kår. Sørg for, at hoften ikke tilter. Så jeg skal ikke lige her. Rigtig flot. Op, op, op. Godt. Skub til taget, kom. 10 sekunder mere. Pres igen. 4, 3, 2, 1. Venstre ben. Yes, yes, yes. Kom op her. Bare lige ved. Sidste 16. 15. Kom lige til. Pres igen. Nu må jeg være til, at der er så meget fokus på en. På hold kan man nogle gange tage en lille pause. 3, 2, 1. Og vi tager fat i. Og skal du bære det igennem.
Squeeze. Squeeze. Ja, tak. Hvis det er svært for jer at holde kontakten til skulderen, så kan man altid lige slå blikket opad, så det er nemmere at få skulderen ned og skulderbladene sammen. 3, 2, 1. Og stå. Hør igen. Knæene ud af, så I kan kontakt til midterste del af ballen. Hele vejen igen. Kør, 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 kør. Og ikke nogen pause eller noget. Godt. Og vi kører 2, 3 langsomt ned. 1, 2, 3. 3, hold den. 2, 3. 3, hold den. Bare bliver dybt. 2, 3. 2, 3. 1, 2, 3. Sidste omgang. Så er vi færdige med den her lille korte muniblaster. Så er vi færdige med det program, vi har kørt. Og så kan det være, at det program, du kører. Og vi ser her. Og ben. Man kan også komme ned her. Det er lidt nemmere at holde kontakten til korven, når man kommer ned. For alle fire, som har tendens til overstrække her. Og så ned her. Gå ind på det. Så er det lidt nemmere. Venstre ben. Skub, skub, skub. Skub, skub, skub. Lige det sidste. Gå til igennem. 20 mere. Good, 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 good. Kom nu, Tina. Sidste 12. 10 mere. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Find fat i vægten. Find effekten på. Kør. Og kør. Yes. Hvis du frem, slå lægget over bag. Squeeze på toppen. Det er det sidste. Vi har kommet på toppen her. Ret sig igen. Sidste fem. Altså ikke sidste fem. 3, 2, 1. Og så. Sidste omgang squats. Ned til at knæene ud af. Sørg for at komme godt ned mellem benene. Så 1, 2, 3, hold den. 2, 3. 1, 2, 3, hold den. 1, 2, 3. 3. 2, 3, hold den. 1, 2, 3. Sidste 8. Bare lige ved. 5 mere. 4, 3, 2, det var den bedste lyd i hele verden. Ah, det var super flot, Pia. Hvis nu I ikke har en bootyband derhjemme, så er det ikke, de kan bruges. Det, der er godt ved de her bootybands, det er selvfølgelig, at de ikke de glider ikke. Nu kommer musikken. Bare sluk for den. Bare sluk. Det er, at de ikke glider, så de sidder fast. Så på den måde så får man det optimale ud af det. Der er også lidt mere modstand i de her, end der er i de der almindelige plastikelastikker. De kan nu også bruges. Hvis det er, at du skal i gang med nogle af de andre programmer, så tager du selvfølgelig bare fat i dem. Ellers kan du køre det her program en gang mere. Husk, den eneste dårlige træning, det er den, der ikke bliver gjort. Og 6 minutter, det er altså bedre end ingenting. Nogle gange så skal vi starte i det små, før vi er klar til det store. Så hyg dig med dine forskellige træninger. Og så ses vi igen snart. God dag. Hej.